Hej, mit navn er Hans. Jeg arbejder til daglig på Bibelskolen. Jeg har lavet en hel del studier her, nogle film, og jeg håber inderligt, at du har set nogle af dem, jeg har lavet, og at du også vil se den her. Jeg ved ikke, om du kan se, hvad det er, at personen her, han holder i mellem sine to fingre med en lille mikrochip. Det er sådan en, jeg tror, at det vil blive brugt til den registrering, som alle mennesker vil få i løbet af nogle få år. Jeg kan ikke sætte nogen dato på, jeg kan ikke sætte noget tidspunkt på, men jeg tror på, at det er sådan et mikrochip, at det vil blive brugt. I Bibelen der er det, der er omtalt som dyrets mærke. Det kan også godt være, at det kommer til at se anderledes ud. Det kan også godt være, at det ikke bliver et mikrochip. Men med den teknologi, man har i dag, og med de muligheder, der er, så tror jeg, at et mikrochip, det vil være den allerstørste mulighed. Det er lige til at blive sprøjtet ind under huden, enten på den ene hånd eller i panden. Og der er så alle oplysninger om vedkommende. Jeg ved ikke, om du er klar over, hvad der står i Bibelen om dette. Der står her i Åbenbaringen det 14. kapitel, vers 11, at røgen fra deres pinsler steg op i evighedernes evighed, og at de ingen hvile har, hverken dag eller nat, fordi at ved at tage det der registrering, så har de taget dyrets mærke, og de tilbeder dyr, og det spillede. Og derfor så er det altså en meget alvorlig ting at få denne registrering. Jeg håber ikke, at du er en af dem, der tager den. Her i Åbenbaringen, det 19. kapitel, vers 20, der får vi via dyr, og det, der er talt om her, det er det nye Babylon. Og det har jeg også talt om på mange andre studier, og ligesom jeg har talt meget om registreringen. Og dyr blev grebet sammen med den falske profet, og de her blev begge kastet i ildsyn, hvor der er brændende sol. Nu vil jeg godt lige komme lidt tilbage til det her med den her mikrochip. Det er simpelthen bare en lille bitte mikrochip. Og det er ikke nogen pludselig indskydelse, der vil komme. For det er noget, der har været under udarbejdelse i mange, mange år. Man har allerede fremstillet disse mikrochips, så de er klar. Man har også lavet nogle pakker, som jeg har vist dig på et andet studie, om hvor man kan få både en sprøjte, og det mikrochip, det passer til en, og det alt sammen. Det er rigtigt nok, at det er forskellige mikrochips, fordi der er forskellige oplysninger på dem, fra person til person. Men det skal du ikke bekymre dig om, for det vil det nye Babylon sørge for, at du får den, der passer lige nok til dig. Og det er simpelthen et spørgsmål om penge, for der er jo ingen, der vil tage den, hverken af politiske eller religiøse årsager. Det må man endelig ikke tro. Nej. Det er spørgsmål om økonomiske fordele. Det har ikke noget med hverken tro eller politik at gøre. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange millioner af kristne, som tror, at dyrets mærke og det, som jeg kalder registrering, at det har noget med deres tro at gøre. Det har det på en måde også, men ikke rigtig alligevel. Det har heller ikke noget med politik at gøre. Det har ikke noget at gøre med, hvilken trosamfund du tilhører, eller hvilken politik, du har noget at gøre med. Det er heller ikke noget, der vil ske ved tvang. Der er ingen, der kan tvinge dig til at blive registreret, hvis ikke du selv ønsker det. Det er din. Det er dig, og det er dig selv, der bestemmer, om du vil have denne registrering, eller du ikke vil. Det er dig, der bestemmer det. Men det kan godt ske, at du vil få nogle forfærdelige pinsler. Det kan godt være, at du får pine og plage. Det kan godt være, at du bliver mishandlet på de forfærdeligste måder, hvis ikke, at du vil tage denne registrering. Men at tage denne registrering, det betyder simpelthen, at du siger nej til Jesus Kristus udsyn, og siger ja til de nye verdener. Den undskyldning, at du måske bruger mange gange i dag, og siger, jamen jeg var tvunget til det. Jeg var nødt til at gøre sådan og sådan, for det jeg var tvunget til. Ja, det er meget muligt, fordi ellers så
sker der et eller andet. Altså for eksempel, nogen siger, jeg er tvunget til at være medlem af en eller anden faglig organisation. Det er ikke rigtigt. Du er ikke tvunget til det. Men det er en fordel at være det, fordi at du kan så få flere penge. Det er igen et spørgsmål om penge. Jamen, jeg var tvunget til at have sex med den og den person, fordi at han tvang mig til det, han ville have det. Ja, det er måske rigtigt, men det er alligevel forkert. Fordi, hvor mange af de der sexforbrydere har for eksempel fået en tommelting ind i øjet, og et øje stukket ud på den måde. Hvor mange har krassemærker på deres kinder? Det er der ikke ret mange, der har. Og det tyder jo ikke på, som en, jeg desværre kender alt for godt, som var specialist i at voldtage både gifte og ugifte, både unge og ældre. Det var det, han sagde. Kan du se, jeg har begge mine øjne endnu? Kan du se, jeg har ingen krassemærker? De vil jo gerne. Det er bare, at de skal have en undskyldning. Jeg ved ikke, om alt det der er rigtigt, men der er nok en hel del om det, fordi man siger mange gange, ja, jeg var tvunget til at gøre det, hvor det virkelig ikke var noget med tvang. Der er ingen, der blev tvunget til at tage denne registrering. Det har ikke noget med tvang at gøre, men det betyder, at du kan godt risikere at få nogle meget ubehageligheder, hvis ikke du tager det. Du ønsker selv at få mærket, og det gør du fordi, at ikke fordi du er tvunget til det, sådan set, men du er tvunget til det, hvis du vil fortsat have din nye Babylon til at bestemme over dig. Hvis du vil have den føde, den klæde og det arbejde, som din nye Babylon kan tilbyde, så må du være klar over en ting, at når du tager imod det, så siger du nej til Jesus Gud. Så siger du nej til, at det er ham, du ønsker som din herre og mester. De bliver ikke tvunget til det. Nej, de gør det frivilligt, fordi de kan opnå en fordel ved det. Bibelen skal være vores fundament, og derfor vil jeg opfordre dig meget kraftigt til, at du nu, mens du har gode muligheder for det, at du da selv tager din bibel og beder Gud om at hjælpe dig. Beder Helligånden om at komme til dig og hjælpe dig med at forstå de ting, der står i Bibelen. Du er også meget velkommen til at skrive til os. Du kan finde os på Bibelskolen eller på Klima. Og der er du meget velkommen til at sende en e-mail til os, og vi vil gerne hjælpe dig alt det, vi kan. Men sådan set er det slet ikke nødvendigt at kontakte os. Og det er heller ikke det, jeg vil sige, du skal gøre. Det, jeg vil sige, du skal gøre, det er at tage din Bibel og lad din Bibel være det afgørende for, hvad du tror på. Se på, hvad der står i Bibelen, hvad der sker med de personer, som tager og mærket, som bliver registreret. Se på, hvad det betyder. Se på, hvad der sker, når man skridt for skridt bevæger sig bort fra Guds lov og antager menneskelov og menneskebud i stedet for. Så siger man nej til skaberen. Man siger nej til Jesus. Tilbed skaberen. Tilbed Jesus. Bed Jesus om at hjælpe dig. Han vil hjælpe dig. Men du skal være klar over en ting. Det er at enten eller. Enten så holder du dig til Guds ord og Guds bud og Guds lov. Eller også så holder du dig til dyrets mærke, til registrering og til det, som det nye Babylon står for. Det er det, du skal gøre dig klar, og du skal gøre det allerede i dag. Det er måske for sent i morgen. Det vil i hvert fald meget, meget hurtigt blive for sent. Og derfor vil jeg opfordre dig til, gør det allerede nu, i dag,